bloggen, og velkommen til en Ask Me-video. Jeg tænker, at siden at det er sådan forholdsvis lang tid, sådan nok faktisk næsten et helt år siden, ud over julekalenderen, at jeg rigtig var i gang med at lave sådan nogle af de her talevideoer og vlogs osv. til jer, så kunne det være, at I lidt havde glemt, hvem jeg egentlig var, eller måske har jeg også udviklet mig til at blive noget andet, end det jeg var for et år siden, eller for nogle år siden, da I måske fulgte mere med på min YouTube-kanal. Så jeg tænkte, at det var en meget god idé at starte ud med en Ask Me-video, for ligesom ikke at lave en ny introduktion af mig, fordi sådan, herregud, jeg blogger stort set hver dag, så man har vel mere eller mindre en fornemmelse af, hvem jeg er, når man følger med på bloggen i hvert fald. Men bare lige sådan, for at vi kunne komme i gang med noget også, fordi det er altid sådan en god måde at involvere både jer og mig selv i en video. Det jeg gjorde tidligere i dag, det var, at jeg lagde en lille video på Instagram, hvor jeg bad jer om at stille nogle spørgsmål til Ask Me-videoen. Og jeg havde ikke lige taget højde for, at den så blev delt både på Facebook og på Instagram. Men det er jo slet ikke så slemt, fordi så kan jeg faktisk bare lave to Ask Me-videoer. Jeg har tænkt mig at lave en Instagram Ask Me og en Facebook Ask Me. Så det kommer ligesom til at blive en part 1, det her. Og så den næste video kommer til at blive part 2, som kommer til at blive Instagram-kommentaren. Jeg starter nemlig ud med Facebook. Natasha Heunicke spørger, hvis du var et dyr, hvilket, hvorfor? Jeg kan huske, i første HF, der lavede vi sådan en anden form for leg, eller den åndssvagt, hvor vi skulle sige, hvilke dyr hinanden ville være. Og der var der en fra min klasse, der sagde, at jeg var en påfugl. Fordi jeg tror, at han mente, at jeg var meget sådan farverig og spraglende. Og meget sådan out there og talte. I don't know. Umiddelbart ville jeg nok ikke selv beskrive mig som en påfugl. Jeg ved ikke rigtig, hvilken form for dyr jeg ville være. Altså, jeg kan ret godt lide katte, hunde og sådan nogle andre dyr, som sådan skal hen og røre ved en. Og sådan, de er sådan super sådan naive og sådan videre, og sådan, så humper de ens ben. Og så katte, de er sådan lidt mere, ej, jeg gider ikke, unsafe humans. Sådan lidt mere minding my own business. Ja, og så igen. Altså, det ved jeg ikke. Hvilket dyr er jeg? Beskriv mig som et dyr. Det kan være, at nogle af jer, der har fundet ud af, hvilket dyr I synes, jeg ligner eller minder om. Det ved jeg ikke. Rebecca Benson spørger, hvad er dine planer, når du er blevet student? Skal du have et sabbatår eller starte på uddannelse med det samme? Jeg skal have et sabbatår og måske flere, fordi jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad jeg skal videreuddanne mig som. På et eller andet tidspunkt vil jeg gerne gå på universitetet. For det første har jeg lyst til at rejse og se verden og leve, og ikke skulle stå op klokken 6 hver morgen til et eller andet, som nogle andre mere eller mindre lidt har bestemt. Jeg har lyst til lidt at være herre over mig selv noget mere. Anna og jeg, vi vil rigtig gerne ud og rejse, og vi regner med at tage til Bali eller et eller andet sted i Asien, i hvert fald i nogle måneder her i løbet af efteråret, når vi har tjent penge ind til sommer. Og ellers så går det rigtig, rigtig godt med min blog for tiden, og jeg har også nogle store idéer og nogle store drømme om at lave mere på YouTube og sådan blive mere en del af den danske YouTube community, som der faktisk er ved at ligesom blive stablet lidt på benene, og jeg ser et ret stort potentiale i det her medie, altså YouTube, og jeg kan se, hvordan det er i alle de andre lande, og kunne forestille mig, at den samme bølge også kunne komme til at ramme Danmark, og der kunne jeg rigtig godt tænke mig at være med, når det ligesom sker. Fordi at jeg virkelig brænder for det her med at underholde og formidle forskellige ting, og generelt bare være sådan en eller anden form for meningsdanner eller debattør ude i de her forskellige sociale arenaer, jeg er inde på nettet. Så jeg håber sådan set lidt på, at jeg kan komme til at blive ved med at leve af det, og sådan ligesom lave et navn ud af mig selv på den her måde, og derved lave en eller anden form for et nyt job eller en ny stilling, som jeg kan udfylde, som ikke nødvendigvis behøver at være altså et eller andet, som man kan uddanne sig til på et universitet. Men det er nok, fordi jeg er så ung og sådan føler, at jeg aldrig kommer til at dø, og at verden ligger for mine fødder, for det gør den jo nok ikke. Men der er ikke noget i vejen for ligesom at tage nogle år for at prøve det, synes jeg. Jeg er sådan rimelig meget imod alt det der. Nu kommer kineserne, vi skider med, at man skynder sig at komme igennem det her system, og så bruger vi nogle 10 år på at overuddanne, og så kommer der en masse akademikere ud som 25-årige, som der ikke engang er jobs til, og det er jo ligesom et issue, synes jeg. Så jeg skal være sikker på, hvad jeg vil, før jeg begynder på noget nyt. Så derfor tager jeg nogle sabbatår. Rikke Clemens spørger, hvem er din yndlingsskuespiller og skuespillerinde? Hvis I taler udenlandske, så er min yndlingsskuespiller, det er Leonardo DiCaprio, det er sådan, ain't no doubt, jeg elsker ham, og da han spillede
Jay Gatsby, The Great Gatsby, som er sådan en historie, jeg bare har et fuldstændig specielt forhold til, og som jeg bare synes er rigtig fantastisk, der havde han mit hjerte for altid, og det havde han også inden det. Altså, han er min yndlings skuespiller. Skuespillerinde er lidt mere tricky, synes jeg faktisk, fordi det er tit, at jeg ikke særlig bryder mig særlig meget om de kvindelige skuespillere. Jeg synes, Emma Stone er rigtig, rigtig sjov. Så måske Leonardo DiCaprio og Emma Stone. Nana Bak Clemens spørger, hvor mange kærester har du haft? Og har du nogensinde været tæt på at stoppe med at blogge? Implicit ligger i spørgsmålet, at man forventer, at jeg har haft nogen kæreste. Det har jeg faktisk ikke. Eller jeg havde en kæreste i en måned, da jeg var 13. Det har jeg også nævnt en gang før i en video, men jeg synes bare ikke rigtigt, det gælder. Og om jeg har overvejet at stoppe med at blogge, det ved jeg ikke rigtigt. Altså, jeg har da nogle dage, hvor jeg er sådan, fuck this shit, jeg gider ikke mere, og bare sådan, ikke kan holde det ud. Og hvor jeg ikke føler mig god nok, og hvor jeg synes, at der er så meget, jeg skal nå, og så meget, jeg gerne vil, og jeg skal være lige så god som Kenta, jeg skal være lige så god som Angelica Blik, og jeg skal være lige så god som alle de andre i Danmark, og hvorfor har de fået deals, når jeg ikke har fået deals, og hvordan skal jeg nogensinde komme til at leve af det her ordentligt, og alle de der ting, hvor jeg har lyst til at sådan, smide håndklædet i ringen, og være sådan, I'm out of here, og jeg får mig bare en eller anden mediocre uddannelse, og så skal jeg ikke tænke på at være kreativ og bruge min hjerne på den måde, som jeg gør nu. For det kunne være rigtig rart at kunne slippe for det nogle gange. Samtidig med, så elsker jeg også bare, at jeg sådan bliver så udfordret på alle mulige fronter, og hele tiden er nødt til at tage stilling til forskellige ting i det her, den her arena, som bloggen er, som jeg bevæger mig rundt i, og det, sådan, det vil jeg bare ikke bytte for noget andet i verden. Altså. Så jeg har haft lyst til at stoppe nogle gange, men det har kun været sådan in a brief moment, og så er det ligesom gået i sig selv. Tina Lu. Sorry, jeg er sådan en rigtig blegfed dansker, der overhovedet ikke kan udtale asiatiske navn. I'm so sorry. Hun spørger, ser du dig selv som kendt? Jeg ser overhovedet ikke mig selv som kendt. Og det der med at sådan, sige, at man er en offentlig person, eller sige, at man er kendt, eller sige, at man er en celebrity, eller whatever the fuck folk nu kan finde på at sige, det er noget, som folk kan finde på at sige. Det er ikke noget, jeg nogensinde selv kunne finde på at sige om mig selv. To be honest, så mange mennesker ved altså ikke, hvem jeg er. Så jeg hverken ser mig selv som kendt, eller sådan rent faktuelt vil sige, at jeg er det. Det er sådan, det er jeg ikke. Hun spørger også, beskriv dig selv med 5 ord. Jeg tror, at jeg vil beskrive mig selv som modig. Og dengang jeg blev konfirmeret, shame on me, at jeg nogensinde blev det, fordi jeg er enormt meget ateist nu, og synes, at det var rigtig dumt, at man konfirmerer sig, når man er 13. Men hey, man ved jo ikke, hvad man gør, når man er 13. Det er derfor, det er så smart, at der ligger sådan nogle indgangsritualer til fucked up ting der. Sorry. Nå. Ej, kristendom er fint nok. Det er nogle gode værdier. Noget af det, men du ved, lad være at gøre det alligevel. Men til min konfirmation var der en af mine gamle lærere fra min børnehaveklassen og de første år, jeg gik i folkeskole, som sang en sang om noget med at ønske, at man fik vinger og så springe ud af et vindue. Men en paraply og lande på asfalten og skrabrøv, noget så gevaldigt at få hovedskrabning over det hele, men man var glad, fordi man alligevel prøvede at gøre det, og så vidste man, at man kunne ikke flyve med en paraply. Og det tror jeg er et meget godt billede på, sådan på mig egentlig, det der med sådan at kaste mig ud i alt muligt mærkeligt altid, og nogle gange komme til at lige sådan træde foden lidt for langt frem, men så har jeg da lært det. Og så tror jeg, at jeg er meget sky også. Og det virker virkelig underligt, når jeg sidder her og taler til 30.000 mennesker og siger, at jeg er sky. Men jeg er sky i nogle sådan sociale anliggender. For eksempel, sådan, hvis min familie er nedenunder sådan hele familien, så kan jeg næsten ikke overskue at gå ned, fordi at jeg skal ned. Og så skal man konversere og finde på ting at tale om. Men det er nok mest af alt, fordi jeg bare hader akavede situationer og sådan. Det er jo ikke fordi, det er akavet med min familie nogensinde, men jeg får bare altid sådan en, sådan en fobi, eller hvis jeg skal til privatfester, hvor jeg ikke rigtig kender så mange, der er der, eller hvor jeg kun kender folk på sådan, hej, og så ved jeg ikke mere, hvad jeg skal sige til dem. Det synes jeg er så slemt, så på den måde, så er jeg sådan ret sky, tror jeg. Så vil jeg nok sige, at jeg er meget rationel, for eksempel i forhold til at være ateist, og i forhold til, at jeg sådan, hver gang jeg får en følelse indeni, så er jeg sådan, den får du, fordi det og det og det, så lad være med det. Eller sådan, jeg prøver virkelig meget altid at lægge A og B og C sammen, og så finde ud af, hvorfor. Eller, jeg ved ikke, om jeg helt forklarer det, så man forstår det, men sådan, ja, det ved jeg ikke. Jeg er meget præget af logos. Jeg skal have noget, sådan, noget logik og noget fakta og noget, sådan, noget man kan fatte. Samtidig med, at jeg også ret spirituel, men sådan,
mest rationel og sådan outgoing. Jeg ved ikke, hvad for et ord man har på dansk for det. Udadvendt er det vel. sådan, hey, hvad er det, jeg sidder og laver lige nu? Jeg blogger ud til nogle mennesker, som jeg gerne vil i kontakt med. Og samtidig med, så at jeg er sky, så er jeg også udadvendt. Så jeg ved godt, den er lidt mærkelig, men sådan, jeg er udadvendt i den forstand, at jeg elsker at tale, når jeg har noget at sige, og til nogle mennesker, jeg har noget at sige til. Men hvis jeg ikke er sikker på, at jeg har det, så er jeg meget sky. Så tror jeg, humoristisk er sådan også et ord, som passer meget godt til mig. Altså, det virker virkelig tørt at sidde og sige, at man er humoristisk. Men sådan, jeg synes, jeg joker rigtig, rigtig meget i løbet af en dag, og jeg har en fornemmelse af, at de mennesker, jeg omgiver mig med, som ofte synes, at jeg er ret sådan skør og fjollet, og har sådan en okay god portion humor, og det, sådan, det kan jeg også fornemme igennem mine videoer og vlogs og sådan noget, at det er tit, at folk de sidder og griner bag ved skærmen. Sofie Mogensen Østergaard spørger, om jeg bruger briller med styrke. Hey, hey, der var jeg. Nu kan jeg se noget. Jeg bruger briller med styrke, og jeg kan ikke se ting, der er langt væk. Jeg har minus 0,75 og minus 1, tror jeg, på hver sit øje, og noget med en bygningsfejl og et eller andet. Jeg var inde engang og få lavet en undersøgelse hos noget, der hedder Mimia, om få noget laserbehandling for at få det fjernet helt, fordi det faktisk er virkelig irriterende, at jeg sådan ikke kan se ting. Og hvis jeg vil have et kørekort engang, så skal jeg bruge briller, hver gang jeg kører bil, og det ville jeg egentlig synes var pænt træls. Mit kamera, det har næsten ikke mere strøm, og jeg har virkelig også været i gang længe nu. Jeg håber, at det var en interessant video for jer, der så med. Det var egentlig meget sjovt at sidde og tage stilling til nogle af de her ting. Det er meget rart, når man laver de her Ask Me-videoer nogle gange. Så det tror jeg faktisk, at man lærer sig selv lidt bedre at kende. Så det var fedt. Tak fordi I stillede en masse spørgsmål. Den næste Ask Me-video, der kommer, den kommer inden for rimelig kort tid, håber jeg på. Og det bliver så selvfølgelig med mine spørgsmål fra Instagram. Så tusind tak fordi, at I så med. Vi ses snart igen. Hej hej. Cutting up the mess you made. Det er også fordi jeg ikke har trænet i dag, så er jeg sådan helt fucked up. Jeg har gemt alt mit skrald herinde under tæppet, så I ikke kunne se det, når jeg lavede video, men nu skal jeg lige finde noget.